Skatterfam, Vlog Chief, chiller i Sankt Jørgens Park, har været ude og hygge med nogle venner hele dagen, og spille lidt Tekken. Ja, der har ikke været så mange noobs, der skulle have bash, så fint nok. Men jeg vil gerne lige give et skud til Duty Core, som har lavet det her, den her baggrund til mig. Vlog-chefen står der herovre. Står der lige Deadly Combo herovre. Pretty damn deadly. With the fucking extra coke. And some and a red pack of the LMs. Yes, pretty good. Jeg har fået over 300 subscribers. Så der kommer snart en pasta kødsovs tutorial, regner jeg med. Det bliver fedt. Og forresten, Frederik og Irman har givet mig et shoutout. Og det griner han, synes jeg. Nu har jeg ikke været i gang i så lang tid, så har jeg allerede fået et shoutout. Det er stort. Det varmer mig inde i mit lille gamerhjerte. Så der er mange, der skal smadres i hånden for jeres skyld derude. Bare. Det er sgu griner, og jeg skal nok også lige poste nogle link i description med deres YouTube channel. Så må I lige gå ind og subscribe og se deres videoer, og så bare altså, have det griner og sådan noget, ikke? Men nu vil jeg gerne lige give et specielt shoutout til Anders og Alexander, fordi at Alexander han blev lidt mobs i dag. Og at jeg ikke har suttet nok pæk på ham i de her videos. Så jeg vil bare lige sige, Sander og Anders, I skal nogle homies, der går langt tilbage, ikke? Og det det jeg prøver at sige, ikke, det er, at jeg elsker jer med hele mit hjerte, som ligger her i fryseren. Det er jo et koldt hjerte. Så han har det sgu ikke for godt. Han har fået rød feber. Så han hæver op, får lidt dårligt i hovedet. Men jeg vil slutte af at sige tak for shoutouts, tak for baggrund, og det er fedt. Der kommer mere. Så glæder jeg. Vi ses.